Yo guys, vi er her, vi spiller til F2 med Fatboy, også kendt som Mr. Big. Halløjsa. Yes, så skal vi vinde. Get schooled. Get schooled. Fuck dig. Hvad fanden er det, du siger til mig? Jeg kommer ind og skoler dig, som om jeg var de bad teacher. Mest et bad teacher, var det din mors. Siger undskyld. Undskyld. Siger en stor pæk. Du har en begravet pæk. Der var sgu et entry. Nå. Off we go. Vi er selvfølgelig på hold blå. Og nu skal dem slagtes nogle bitches. Yes. Hallo, hvad går det herud på? Okay, vi skal skubbe den der lortevogn. Okay, ja. Så hvad den her game mode, vi spiller lige nu går ud på, er, at dem på blå, de skal skubbe den vogn, som I ser dernede, op til det endelige point, hvor man så ligesom smider den ned i det her hul, og så springer luften, og så vinder man. Rød hold, de skal sørge for, at man ikke gør det. Fuck, jeg blev flanked! Ej, så er du sgu da også lort. Nej, jeg løber lidt rundt som en forvirret avokat. Se, oh my god, ham der går, ham bliver jeg bare flanket af 24 fucking 7, mand. Nå, han stod sgu da midt ude i det hele, hvorfor er du dårlig? Nå, nu skifter jeg klasse. Lol, hvorfor? Er det fordi du er dårlig? Ja. Nå. Fuck det, vi tager den her. Øj, Ja, gud. jeg havde helt glemt, jeg havde flere guns på den her. Dude, jeg clear det hele. Hjælp mig med at pushe den, dude. Jeg har lige clearet det hele. Nice. Jeg hopper op på den. Nej, man er lige lidt doven, var. Er det hårdt at trykke på W? Nej, han skal stemme ikke prøve at lave den der sniper. Jinx på mig. Fucking ape. Ja, jeg vidste godt, det var ham. Fucking ape. Er der flere af de små svin? Machinima! Yeah!